Nej. Så er vi igen i år for jul i Holeby. Tak skal du have, Susanne, og velkommen til Grønland. Tak skal du have. Det er sjældent julemanden får gaver. Nu vil jeg se, hvad der er i den. Tak skal du have, Susanne. Nu vil jeg lige kigge på den. Hej. Hej. Med dig, og velkommen i julebrusen, og jeg vil bare sige, at vi er også klar hele julen, hvor vi har åbent alle dage. Så rigtig glædelig jul til alle i Holeby og omegn. På gensyn. Vi ses. Ja. Hvad for mine rigtig gode drik til juleaften til Andestegn? Ja, vi har flere muligheder. En af dem, jeg vil anbefale, som vi er helt enige om i Danmark, den findes kun i dagligbrusen. Det er en Allegro. Det er en italiensk rødvin fra Verona-området. En rigtig spændende vin. Jeg har set i deres vinkælder. Okay. Jeg kan godt anbefale den. Ja. Den er rigtig fyldig at lave på den der metode, de bruger, hvor de tørrer druen lidt i. Først inden de presser den, så får du sådan en mere dybrød vin og mere behagelig vin. Vi her i Bentes blomsterhjørne laver de smukkeste julebuketter og juledekorationer, og vi håber, at alle har lyst til at komme ned og købe en buket, og så vil vi ønske alle en rigtig glædelig jul og et godt nytår. Det er også fra Hyggebækken. Gitte og Bent ønsker jer alle sammen en rigtig glædelig jul. Og er der nogen, der får lyst i det nye år til at lære diverse teknikker med strik, hækling, lidt træarbejde og lignende, så er I hjertelig velkommen til at kigge. Vi giver altid gode råd. Vi har også gaveartiklerne. Vi har ølkasser, vi har æblekasser, vi har bamser, vi har sokker. Ja, vi kan næsten klare alt, hvad det skal være. Endnu en gang en rigtig glædelig jul. På vegne af Borgerforeningen vil jeg gerne ønske alle en glædelig jul og et godt nytår. Og ikke mindst vores medlemmer og vores sponsorer. Og en stor tak til den opbakning, der har været til vores juleoptog i år. Og jeg skal lige minde jer på, at 3 juledage er der juletræsfest for børnene i Holbyhallen med Niels Plys. Tak
til det meget, meget flotte juleoptog, vi har haft i år. Og tusind tak for det vel nok flotteste juletræ på hele Lolland, tror jeg. Jeg vil hermed ønske jer alle sammen en glædelig jul, og så tænder jeg Holbys flotte juletræ. Hej, jeg hedder Tom. Jeg er formand for Holeby Idrætsforening. De kalder mig også morfar. Jeg vil gerne på vegne af foreningen og Holeby Idrætsforeningens venner ønske alle en glædelig jul og et godt nytår. Og så skulle jeg hilse at sige, at vi har masser af plads, hvis der er nogen, der har lyst til at spille lidt badminton og lidt fodbold og lidt håndbold. Så det kan være, at vi ses i 2016. Det er lang tid siden sidst, jeg ønskede jer god jul og godt nytår. Men der må jo være gået cirka et år. Heldigvis så er året gået godt, med masser at se til og god kontakt med kunder og forretningsforbindelser. Om ikke ret lang tid, så skal vi sige farvel til 2015 og goddag til 2016. Men inden da, så skal vi lige huske at nyde noget god mad og noget godt at drikke, sammen med venner og bekendte og familie og andet godt folk. Så rigtig glædelig jul og godt nytår til jer alle sammen, og vi ses i 2016. Til evig, ja evig er glæde. Og Ip fra Ip Maler i Yes. Vi vil gerne sige god jul og godt nytår, og vi ses i 2016. Ja. Her er det så Penny Lolland med en trafikmelding. Det kører faktisk rigtig, rigtig godt ud på vejene. Dog beder vi bilister i østlig retning af Husbyvej om at være særlig opgivende over for fire ulovligt parkerede sortbrå malkekøer uden nævneværdig afmærkning. Samtidig har vi en tidsmåling fra sammenflætningen ved Lagehavevej og Mosevej mod Hyldtofte, der siger 4,5 minut og risiko for rokørsel på usatte steder. Skum- og madrasspecialisterne ønsker alle vores kunder og medarbejdere en rigtig god jul og et godt nytår. Så vi ser. Ja, det er helt. Ja. Her er en lille julehilsen fra Åben Center i Holeby. Vi glæder os allerede til at se gamle som nye plus 60-årige fra Lolland Kommune til endnu flere hyggelige, sjove og udfordrende
træningstimer og aktiviteter. Slappe og tør vær. Mælkemanden standser svimmel, langsomt vandler han forbi. Hører og tøjer blafre lystigt under vindens vaske tag. Våren går med nylonstrømper, det er Jensens vaskedag. Alle ønsker sin glædelige jul. Og et godt nytår. Hej hej. Hej hej. Vi vil gerne ønske vores kunder en glædelig jul og et godt nytår med tak for det gamle og glæder os til at se jer i det nye år. Hej. Jeg vil gerne have lov til at sige tusind tak til jer, som var med i juleoptoget. Det er dejligt, at der er nogen, der vil være med til at støtte vores by. Det er jo i Holeby, det sker. Så vil jeg gerne ønske jer alle sammen en rigtig, rigtig glædelig jul og et godt nytår. Jeg håber, vi ses til næste år. Hej! Vi skal passe på ikke at falde. Ja. Kom tilbage. Vi fra SB Service og Lollands Net ønsker alle en rigtig glædelig jul og et godt nytår. Hej, jeg vil gerne byde jer alle sammen en rigtig god jul og et godt nytår. Og håber, vi får et rigtig godt 2016. Prøv at se. En fin en med rød hals her. Ja, er den ikke rigtig fin? Man kan godt røre den, hvis man stikker fingeren ud. Ja, kan man godt lige røre den på ryggen, se. Ja, den gør ingenting. Den er så... Når jeg kigger, så kan jeg se, at den har sådan nogle gule, brune bræmmer her. Så er det en fugl, der er født i år. Et eller andet sted, og er på vej til Spanien og Frankrig. Så den har en lang tur foran sig. Det betyder, at det er en fuglekonge. Det er Danmarks, jeg troede, den var... Danmarks mindste fugle. Ja, men jeg troede, den havde så mange farver. Nå, men den har jo egentlig heller ikke rigtig nogen farver som sådan. Altså, den er jo det der grøn. Og så har den lige de der fine vingebånd her, ikke? Og sådan noget. Og så har den altså den der, når den skifter farve op i toppen. Så der kan jeg lige bestemt se, om det er en han eller en hund, der er hovedet. Hey, pst! Hey, du skal kigge herop. Prøv lige at kigge her. Her er det Domere Holeby, der gerne vil ønske en rigtig glædelig jul og godt nytår til vores beboere, både vores nuværende og vores kommende. Men prøv lige at komme ind og kigge til lejligheden. Den står tomt. Så få fred.